Mühe. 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 Bär. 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 Cat. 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 Hun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. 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 Hundevalp. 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 Kanin. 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 Su. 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 Su.
klasseværelse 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 bestil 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 skrivebord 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 dør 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 etage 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 svin svin et hundevalp et hundevalp kanin kanin su su klasseværelse klasseværelse bestil bestil skrivebord skrivebord dør dør etage etage blomst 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 ven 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 lektie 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 krit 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 stol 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 læme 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 hånd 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 ben ben ben
Ben. Fod. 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 Ansigt. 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 Blomst. Blomst. Ven. Ven. Lektie. Lektie. Krit. Krit. Stol. Stol. Læm. Læm. Hånd. Hånd. Ben. Ben. Fod. Fod. Ansigt. Ansigt. Øj. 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 Næse. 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 Ører. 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 Mund. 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 Hals. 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 Mad. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Slik. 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 Kylling. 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 Øj. Øj. Næse. Næse. Ører. Ører.
Mon. Mon. Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. Kylling. Æg. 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 Fisk. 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 Marmelade. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Æg. Æg. Fisk. Fisk. Marmelade. Marmelade. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme.
komme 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 se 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 holde øje holde øje holde øje holde øje lyt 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 sige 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 fortælle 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 stå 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 begynde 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 opkald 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 komme komme gå gå se se holde øje holde øje lyt lyt sige sige fortælle fortælle stå stå begynde begynde opkald opkald gør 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 hjælp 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 vær godt vær godt vær godt vær godt bleu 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 bleu
terninger, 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 koge, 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 koge. Bage sted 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 vil have vil have vil have vil have tro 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 gør gør hjælp hjælp vær godt vær godt lave lave terninger terninger koge koge bage bage sted sted vil have vil have tro tro købe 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 løb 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 hoppe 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 dance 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 spille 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 fangst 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 syn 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 svømme svømme svømme
Svømme. Skære. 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 Tegne. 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 Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. Hoppe. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syn. Syn. Svømme. Svømme. Skære. Skære. Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vær. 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 Flyve. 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 Vente. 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 Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om.
Takke. Takke. Møde. Møde. Vask. Vask. Have på. Have på. Vær. Vær. Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Nu. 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 Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu. Nu. Ud.
ud. Meget. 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 Hvornår? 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 Hvor? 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 Lykkelig. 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 Pæn. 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 Kold. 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 Hid. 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 Meget. Meget. Hvornår? Hvornår? Hvor? Hvor? Lykkelig. Lykkelig. Pæn. Pæn. Kold. Kold. Hed. Hed. Warm. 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 Sød. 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 Stor. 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 Lille. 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 Ren. Ren.
Gren. Gren. Snavset. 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 Tør. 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 Våd. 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 Hurtig. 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 Langsom. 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 Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Hurtig. Hurtig. Langsom. Langsom. Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. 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 Lav. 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 Lang. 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 Kort. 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 Gammel.
gammel, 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 ung, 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 godt. Godt. Dårlig. Dårlig. Hårdt. Hårdt. Let. Let. Høj. Høj. Lav. Lav. Lang. Lang. Kort. Kort. Gammel. Gammel. Ung. Ung. Færdig. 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 Rik. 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 Farve. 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 Grøn. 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 Rød. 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 Gul. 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 Sort. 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 Blå. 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 Dyr. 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 Delfin. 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 Færdig. Færdig. Rik. Rik. Farve. Farve. Grøn. Grøn.
rød, rød, gul, gul, sort, sort, blå, blå, dyr, dyr, delfin, delfin, elefant, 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 ged, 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 slange, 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 bryst, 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 skulder, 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 tommelfinger, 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 to, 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 ten, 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 mail, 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 elefant, elefant, ged, ged, slange, slange, bryst, bryst, skulder, skulder, tommelfinger, tommelfinger, to, to, ten, ten, mail, mail, knæ, knæ, knæ,
knæ, tilbage, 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 albue, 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 læge, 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 arme, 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 tandlæge, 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 læger, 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 politimand, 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 brandmand, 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 familie, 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 knæ, knæ, tilbage, tilbage, albue, albue, læge, læge, arme, arme, tandlæge, tandlæge, læger, læger, politimand, politimand, brandmand, brandmand, familie, familie, får, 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 mor, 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 forældre, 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 farfar, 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 bedstemor, bedstemor,
Bedstemor. Bedstemor. Datter. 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 Søn. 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 Tante. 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 Onkel. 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 Nevø. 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 For. For. Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. Søn. Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. Nevø. Skoleforsyning. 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 Taske. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Penalhus. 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 Viskeleder. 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 Notesbog. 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 Saks. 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 Lim.
Lim. Lim. Lim. Morgenmad. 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 Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød.
Peber. Peber. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Plade. Plade. Tøj. Tøj. Kasket. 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 Stoler. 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 Jakke. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Nederdel. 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 Sokker. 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 Skjorte. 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 Sport. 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 Cykel. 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 Kasket. Kasket. Stoler. Stoler. Jakke. Jakke. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Nederdel. Nederdel. Sokker. Sokker. Skjorte. Skjorte. Sport. Sport. Cykel. Cykel. Fodbold. Fodbold. Fodbold.
Fodbold. Undersøgelse. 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 Ankomme. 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 Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Fodbold. Fodbold. Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. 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 Skrive. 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 Tænke. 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 Forstå. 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 Ros. Ros.
Bros. Bros. Hvile. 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 Prøve. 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 Bro. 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 Lagermad. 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 Hugge. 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 Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lagermad. Lagermad. Hugge. Hugge. Fylde. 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 Drikke. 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 Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Få. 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 Låne.
Låne. Låne. Låne. Sælge. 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 Fylde. Fylde. Drikke. Drikke. Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Få. Få. Låne. Låne. Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. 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 Inviter. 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 Finde. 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 Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. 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 Pause. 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 Kontakt. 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 Tur. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. Mailing. Inviter. Inviter. Finde. Finde.
Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. Tage. Pause. Pause. Kontakt. Kontakt. Tur. Tur. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Følge. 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 Undskyldning. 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 Håber. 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 Bekymrer. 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 Kærlighed. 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 Had. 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 Smil. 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 Grine. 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 Følge efter. Følge efter. Råbe. Råbe. Følge. Følge. Undskyldning. Undskyldning. Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Had. Had. Smil. Smil. Grine. Grine. Søn. Søn. Søn.
Søn. Trøm. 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 Kontroller. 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 Børste. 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 Køer. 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 Besøg. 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 Arbejde. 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 Dræbe. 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 Holde. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Søn. Søn. Trøm. Trøm. Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde. Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. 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 Sitte. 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 Passer. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Post. Post.
Post. Post. Sende. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Blæse. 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 Pluk. Pluk. Sætte. Sætte. Passer. Passer. At vise. At vise. Post. Post. Sende. Sende. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. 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 Brun. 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 Grå. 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 Lilla. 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 Følelse. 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 Vred. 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 Trist. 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 Undskyld. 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 Vær.
Vær. Vær. Vær. Blæsende. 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 Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. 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 Sur. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Fuld. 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 Dyrt. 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 Billig. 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 Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet. Saltet. Alene. Alene.
Smuk. Smuk. Grim. Grim. Sulten. Sulten. Fuld. Fuld. Dyrt. Dyrt. Billig. Billig. Fraværende. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Won. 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 Sy. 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 Lige. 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 Sikker. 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 Tørstig. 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 Tyk. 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 Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. Ret. Rund. Rund. Sy. Sy. Lige. Lige. Sikker. Sikker. Tørstig. Tørstig. Tyk. Tyk. Tynd. Tynd. Tynd.
Tynd. Svag. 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 Stærk. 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 Begge. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Baglæns. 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 Bag. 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 Måske. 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 Aldrig. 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 Tynd. Tynd. Svag. Svag. Stærk. Stærk. Begge. Begge. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Baglæns. Baglæns. Bag. Bag. Måske. Måske. Aldrig. Aldrig.